det er lidt slåsset her, men okay. Det er så okuperet. Den andra kommer nog ifrån, det är så okuperet. Ikke sådan en tung måde. Om det er umfuld for længe. Jeg synes, det lyder lidt uso. Det er noget kløb. Ja. En fodbold. Dipse. Hvem er det nu, der bruger hvad? Jeg har det hvide. Fuldhårs. Jeg skal også hjælpe dig. Kira? Er der ikke sådan en rigtig bold? Hvor er det den her, der er en holder? Altså, jeg kan ikke finde ud af at putte min på mor, så det må du altså lige hjælpe mig. Jag får mig så många choklad. Det er jo kus. Och sen kommer de över på en ofta kokosligt. Ja. Mor, kan du mere til helvede? Dina. Och där var kommer de andra grisarna. Så vil jeg gerne binde lige hjælp med dine briller. Nu kommer det som att det så direkt kommer de andra. Nu kommer de andra växten vidare. Det der, det er slæbelyft nede fra vores hotel. Så kigger op. Så kommer du herop, så kan du tage den ned til den store lyft. Det passer ikke, hvad jeg siger. Vores slæbelyft kører derover og kører ned der. Det er noget sløret, jeg siger. Jeg har ikke trække vejret lige nu, kan du? Så langt liften kører det derop. Mm. Er det en rutsjebane? Det tror jeg, det er, ja. Nu tror jeg også der. Kan jeg vide, hvordan man kommer hen til den rute? Jeg håber, man kan få en pistekort deroppe, for det er vi da glemt at få. Ja, ved du hvad? Finder ud af, at vi kigger på dem rundt omkring. Og der er MTB trails rundt her. Det är det flyger. Mm. Okej, Hvorfor er de så stejle, de her bakker? Jeg synes, at alle bakkerne er meget stejle. Altid lofer. Jeg kender jeg det. Jeg synes, det er det så meget. Ja, det gør det også. Der er gået så meget spildtid i forhold til, at vi ikke kører. Så er det. Jo. Men ja. Altså det er slet ikke. I hvert fald ikke med det. De tidspunkter, der var på det. Det kan ikke betale sig. Nej, altså vi har jo fået... Det her, det giver lige en halv dag mindre. Plus der er en halv dag mindre i sidste ende. Ja, det er jo så ikke... Men det her, det vil bare med ham. Ja, det ser ud som om der er en overfunktion her. Åh, ja. Der er en anden lift til den. Jo, mor, der er en anden, vi skal have. Den går nå.